We have called you together to inform you that we are going to overthrow the United States government. You still think that jet fuel brought down the World Trade Center? Thank you.
til forskellige herrestemmer, at hvor er det dejligt at opleve jeres centrale karakterer. Og I skulle lige tro på det, ikke? Og blive lidt sikre. Så var den der jo sikkert. Så sang jo smuk, smuk alder. Rigtig flot. Du var der. Men jeg tror ikke, at det er nogen helt sårlig lille form at have hver år. At man simpelthen ikke får lov til at være dem, der tager det fulde ansvar. Nu er det jo sådan, at vi skal ud og vinde alle kattekongerne og alle kattedronningerne. Men, hallo, hør lige en gang. Disciplinen omkring, hvordan man agerer derude, er fuldstændig uforandret. Vi er stadigvæk hænger ned. Vi ved stadig godt, hvad der er op. Så, bare lige for den at det er sådan, der er nogen, der spiller roligt, men sørg for at fortsætte sig. Og, jeg er ikke færdig. Jeg er ikke færdig. Jeg er ikke færdig. Jeg blev kurat, som min søndag her, på at rydde op i den her lokale, hvis der er nogen, der hjælper mig. Så, så skal vi lige sørge for, at der ikke er nogen, der glemmer noget tøj. Så vil vi gerne have alle mapper, alle sopranmapper. Hvem er der nogen, der har ansvaret for? De bliver lige lagt herover. Alle sopranmapper, der blev brugt i dag, herover. Og så er der nogen, der lige har ansvaret for at tage de to blade ud af dem. Så vi kan lægge mine fødder og at de er tomme. Hvem vil gøre det, Lone? Hvem? Ja. Asse, samler lidt lige tre, der hjælper med flyet, fordi jeg er nødt til at køre nemlig fire. Ja, lige præcis. Det er bare lige simpelthen dig, Frederik.